Halløj og velkommen til igen. Jeg skal vise dig her, hvordan du laver en flot opgave i Word og formaterer den, sådan så det hele ser pænt og lækkert ud. Vi skal bruge typografier, sådan så at det står pænt. Vi skal ind og lave spalter, og vi skal sætte billeder ind. Så lad os straks komme i gang med det. Prøv at se hernede. Jeg har allerede lukket mit OneDrive op, og jeg er logget på med min skolekonto. Og jeg har de her forskellige værktøjer, som jeg gerne vil bruge. Så herinde, der tilføjer jeg en ny Word-dokument. Sådan. Læg mærke til, at jeg starter stadigvæk op her i Word Online. Ind og lave et nyt dokument, og det skal ikke hedde det her. Det skal hedde min flotte artikel. Sådan der. Så er vi klar til at skrive. For at du ikke skal se, hvordan at jeg sidder her og staver mig igennem alt muligt, så har jeg egentlig bare lavet opgaven herovre i ChatGPT. Jeg lægger lige promptet ved, så du kan se den. Det er altid godt at gøre, når man bruger AI. Så lægger man promptet ved, fordi så dem, der læser teksten, kan se, nå, det kommer fra AI, noget af det her. Eller i hvert fald grundlaget. Og skal du bare se her. Vi tager det her. Jeg markerer alt det, som jeg skal bruge, og så vil jeg gerne flytte det over i Word. Der er forskellige måder at gøre det her på. Jeg siger Ctrl-C her. Så går jeg over i Word, og så sætter jeg det faktisk bare ind. Nu kommer det ind og ser, ja, det ser jo egentlig meget godt ud. Bortset fra, det er jo allerede formateret. Du kan se, der er fed, der er noget med noget, der var lidt understregning, der er noget citater, der er lidt forskelligt. Det er jeg ikke interesseret i, fordi det vil jeg bruge Word til at gøre. Sådan her. Så jeg tager den her, der hedder Indsæt kun tekst. Se nu, hvad der sker. Bum. Så har jeg kun den rå tekst at arbejde med. Så er der altså ikke noget, der står og flagrer rundt og ser anderledes ud, end det, jeg vil have det til at gøre. Og så er det meget nemmere at formatere teksten bagefter. Det, som jeg gør nu, det er faktisk at rette teksten til, sådan at når jeg tager min tekst over i Word-appen, så er den klar, så er den skrevet. Den er ikke formateret, men selve teksten er klar. Og du kan se, der er jo noget hernede, der er understreget. Der er idéer herover fra tekstanalyseren til, hvordan at jeg kunne skrive det her på en anden og bedre måde. Og det er jo typisk der, hvor når man tager noget fra en AI, at altså, den er god til dansk, men den er måske ikke super skarp til dansk. Og der er de her værktøjer altså simpelthen en gave. Skatebane for eksempel. Der mangler måske, der er noget med et komma og sådan noget. Alt det her, det kunne jeg sidde og rette lidt til her. Men det er uden for skopet af det her. Jeg skal egentlig bare have teksten over, så nu skal vi i gang med at redigere den, så den bliver flot. For du kan se her, det her, det er jo ikke, altså, jeg kunne da godt aflevere det her som en gave, eller jeg kunne da godt aflevere det her som en opgave, men køn, det er den sgu ikke. Så lad os få den over i Word, og lad os komme i gang der. Jeg går op i redigere, åbn i skrivebordsappen, bum. Sådan her, så er vi klar til at redigere. Noget af det første, jeg altid starter med, det er, altså du kan se her, AI'en den har jo formateret med titel, undertitel, og det er jo dejligt nemt, så jeg kan jo bare gå ind her og slette den her, der hedder titel, men det her, det står jo bare som tekst. Så derfor går vi op i typografier, og her kan jeg vælge, hvordan at teksten den skal se ud. Prøv at se her. Når jeg bare lige hover ind over en tekst, så viser den over i dokumentet, hvordan den vil se ud. Her er det vigtigt, at man rammer de rigtige. Altså overskrift 1, det er overskrift 1, der er titel, der er undertitel. Det jeg skal have her, det er jo titlen, så jeg trykker titel. Sådan der. En dag i kø fra historisk torv til moderne liv. Det ser meget pænt ud. For at gøre det her lidt nemmere, så er der den her lille pop-up pil hernede. Så jeg lige trykker på den. Prøv at læse her. Så suser den herover ligger. Så har jeg adgang til alt, hvad jeg skal bruge. Og når jeg trykker på noget herover, altså markerer noget, så vil du se, så følger det med herover. Så hvis jeg trykker på den her op, så kan du se, den er markeret som titel. Det hernede, det er så undertitlen. Lad os lige få den her væk. Bum. Og alt det her, det er undertitlen. Sådan der. Så har jeg her 2 verdener i en by. Det må være en overskrift.
til selve min tekst, der kommer længere ned. Det er overskrift 1. Hernede, der har vi så 2 verdener, 1 by. Alle tiders. Jeg giver den lige sådan en return fætter hernede, og så markerer det som, at jeg gerne vil have som overskrift 1. Sådan der. Og så har vi selve teksten, der kommer. Det samme, det gør jeg ved dem, der kommer hernede. Altså, vi markerer denne her. Og den driller lidt, den der. Sådan der. Det er også overskrift 1. Hvad har vi så her? Det er nye torv. Ja tak. Overskrift 1. Så ja, det er sådan set ret enkelt. Så kommer der noget citat, så kommer der noget faktaboks. Og lidt andet tekst. Jeg kan jo selv vælge, hvordan jeg vil formatere det her, men det, der ligger oppe i toppen her, det vil jeg godt lave som spalter. Så jeg markerer det, der skal være spalte. Det er faktisk ret vigtigt at lave en markering af det, der skal være spalter, for ellers så er det super svært at styre spaltestyringen. Sådan her. Op i layout, spalter. Jeg vil lave 2 spalter. Lad os se, hvordan det ser ud. Det ser meget pænt ud. Hvad med 3 spalter? Det er endnu flottere. Det her, det ser flot ud. Du kan se, jeg kan ligesom lege med tingene, indtil jeg synes, at det passer mig fint. Det lader vi være her. Sådan. Så har vi et citat. Hvordan skal vi sætte det ind? Jeg starter med at slette citat. Egentlig bare fordi, jeg vil gerne markere alt det her som citat. Så har vi et felt herovre, der hedder citat. Sådan der. Så har vi en faktaboks. Se. Sletter jeg lige det her, der hedder faktaboks. Køgetal. Alt det her, det skal vi have ind i en faktaboks. Nu har jeg markeret det. Og hvis jeg trykker Ctrl X, så forsvinder det herfra og havner i klippebordet. Det vil jeg lige gøre. Sådan der. Nu skal vi lave en faktaboks. Og det er det samme som en tekstboks. Jeg går over i indsæt. Sådan der. Et tekstfelt. Og jeg kan jo vælge, hvordan at det skal se ud herover. Det er jo sådan lidt en smagsag. Jeg tager bare en simpel sådan der. Og så bruger jeg Ctrl V til at sætte teksten ind igen. Og se nu bare her. Så har jeg lavet en faktaboks. Og den kan jeg nu flytte rundt, ligesom det passer mig bedst. De her faktabokse, hvis de skal ligne et eller andet, så er det faktisk meget godt, at man går over i den her layout-indstilling. For prøv at se, hvad vi har af muligheder her. Når jeg vælger noget af det her over, så kan jeg trække den rundt. Ligesom, altså placere den på papiret, ligesom jeg har lyst til. Hvis jeg tager for eksempel den her, så vil jeg få teksten til at glide rundt omkring teksten i min faktaboks. Så hvis nu jeg tager den her og trækker den op her. Sådan der. Lad os se en gang. Det der, det ser da meget fint ud. Der er lige noget med nogle mellemrum og alt sådan noget her. Du kan se, der er et ekstra mellemrum hernede, det skal vi lige have slettet. Og jeg kunne da godt tænke mig at køge i talstorm med fed. Alt det her, det kan man jo sidde og hyggerette lidt med, som det nu passer en bedst. Det kunne også godt være, at jeg lige vil give den en ny farve rundt omkring. Eller måske endda, prøv at se her, hvad der er muligheder. Der er så mange flotte muligheder herinde. Det der, det er flot. Sådan der, den holder vi. Og lad os så se en gang, hvad kommer der hernede. Denne dag, det ser fint ud som en afslutning. Alle tiders. Godt. Nu vil jeg gerne sætte et billede ind af noget fra Køge Torv, og lad os se, hvad vi kan finde. Jeg tror lige, jeg starter med at trykke her. Her omkring vil jeg gerne sætte det ind. Jeg flytter det rundt bagefter, så det er ikke så vigtigt lige, hvor det sidder. Så jeg går op her i indsæt, billeder. Så lad os se, om ikke der skulle være et eller andet online billede, vi kan bruge her. For eksempel Køge Torv. Sådan der. Nogle gange, så får man nogle billeder, de er meget flotte.
faktisk så ser jeg ofte, at der bliver sat billeder ind, altså nogle små billeder, og så bliver de skaleret op, og så bliver det sådan noget grumset noget at se på. Så man skal være lidt opmærksom på, hvad det er for nogle billeder, man sætter ind, hvor stor pixelstørrelsen egentlig er. Og det kan vi gøre herover. Hvis jeg går over her og siger, at jeg vil gerne have large, så bliver billederne altså i deres pixelering så store, sådan så at de bliver pæne, når jeg skriver dem ud på et stykke papir. Og det er faktisk meget lækkert. Lad os prøve at se en gang, om der er noget, vi kan bruge her. Det her, det er jo et typisk billede fra Køge. Bum, den tager vi. Ind med den. Lad os se en gang her. Det ser flot ud. Og som du kan se hernede, så er der endda lavet en reference til dem, der har taget billedet. Og det synes jeg egentlig er fint nok. Lad os lige prøve at se, hvad vi kan gøre her. Hvis du ser på billedet hernede, hvis jeg trykker på selve billedet, så er det det, der er markeret. Jeg vil gerne ændre på indstillingerne for selve, altså for alt det her. Så jeg tager den yderste ramme og markerer, og går igen op på denne her. Og jeg vil godt lave en tekstombrydning, der er firkantet. Sådan der. Så nu kan jeg tage det her billede. Prøv at se, hvad der sker. Det kan jeg trække lige rundt, hvor jeg gerne vil have det. Og det er jo der, hvor at din egen kreative ting, den kommer ind i billedet. Nu er jeg måske ikke super kreativ til at lave det her. Der bliver jeg nok lidt udfordret, men det er nu engang sådan her, man kan gøre det. Du kan prøve at se, når tekst og billede det står, så smyger teksten sig rundt omkring billedet. Det er da meget pænt. Så lad os prøve at gå videre herfra. Faktisk så synes jeg måske ikke, at den her faktaboks, den er så pæn. Så jeg markerer den lige og trykker den væk med delete. Sådan der, fordi så kan jeg meget bedre få det her billede her placeret et eller andet pænt sted. Sådan der. Det her, det ser flot ud. Noget, der godt kan irritere mig lidt ved de ting, når vi arbejder med det her, det er orddelingen. For du kan se, altså den venstre side, den står pæn, men højre side, den flagrer jo rundt som en fransk badehat. Og hvis man ikke lige kan huske, hvordan søren det er, man laver det der med det orddeling, så kan man altid gå op i søgefeltet heroppe. Der kan man søge efter hvad som helst. Og hvis jeg bare går op her og skriver ord, se så bare her. Skift orddeling. Det kunne godt lugte af noget af det, jeg gerne ville. Lige nu står den til ingen. Jeg kunne jo sætte den til automatisk. Prøv at se, hvad der sker nede i dokumentet nu. Bum. Så er der kommet orddelinger på, og lige pludselig står teksten meget mere flot og behageligt. Så det her, det var den grove formatering, og så kan man altid derfra selv gå i gang med at få tunet det lidt til. Inden vi slutter helt, så vil jeg lige vise dig, hvis vi går herover i, hvor har vi den henne, designet, og over i temaerne. Når nu vi har opbygget vores tekst i Word ved brug af typografier, så har vi muligheden for at gå over i design og skifte design on the fly. Så hvis ikke jeg lige bryder mig om det her, jeg synes det er måske lidt kedeligt til den tekst, jeg har skrevet, så går jeg i design og i tema, og så kan jeg vælge imellem alt muligt. Prøv lige at se her engang, hvordan at når jeg bare laver en hoover ind over en skabelon, så retter min tekst så til, så jeg kan se, hvad jeg bedst kan lide. Det kunne være, lad os prøve at se en gang. Der er en her. Det ser pænt ud, den kan jeg lide. Jeg prøver at trykke på den. Det er meget pænt. Og det her, det er jo sådan standardtypografien. Så kan jeg så ellers yderligere gå ind og sige, når man inden for de her farver, og hvad vil jeg ellers have? Den her. Den er flot. Sådan der. Prøv lige at se en gang. Vi startede med en tekst, der bare var super kedelig, uden nogen formatering, uden nogen billeder, og nu er vi så kommet frem til på mindre end 10 minutter en tekst, der egentlig ser pæn og hyggelig og indbydende ud. Man får måske lige frem og lyst til at læse den. Så når du først har gjort det her et par gange, så er det noget af det nemmeste at arbejde med. Lige så nemt som at bare sidde og skrive teksten i sit dokument. Så tak for nu.